folkens, og velkommen til den her video, hvor i dag er det en lidt anderledes video. For det første, så er det fordi, jeg bruger et script. Og for det andet, så er det fordi, det er sådan en video, hvor jeg taler til jer, og I lytter til mig. Forhåbentlig. Som I nok ved, laver jeg ikke så tit videoer, på grund af, at jeg føler simpelthen ikke, at jeg har udstyret til det. Så spørger jeg måske, jamen, Valdemar, din Death Run video, den var da ret godt redigeret. Og det er I sikkert ret i, men jeg bruger iMovie på min iPad. Så jeg har brug for et redigeringsprogram, som er godt til computer. Og så en anden ting, det er lige nu så optager jeg med min iPad, på grund af, at igen, jeg har ikke noget, som virker til min computer. Jeg har nogle PlayStation webcams, som så kan jeg jo ikke bruge til særlig meget lige nu, fordi det er til computeren det her, så. Og jeg tror også, vi kan alle sammen være enige om, at lyden, den er ikke ligefrem perfekt lige nu. Når jeg laver en normal video, bruger jeg headset, men lige nu, der bruger jeg igen iPad'en som lyd. Det ville være bedre at have en professionel mikrofon. Det tror jeg, vi alle sammen kan være enige om. Pointen er, at jeg har fødselsdag om cirka et kvart år, hvor jeg har taget mig sammen til at ønske mig en mikrofon, en webcam og et redigeringsprogram. Så jeg håber, at jeg kan lave nogle flere videoer til den tid. Så det var egentlig alt. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I gad at se med på den her meget kort, lille snakkevideo, hvor det er første gang, jeg bruger et script, og det synes jeg selv, det virkede meget godt. Hvis I kunne lide videoen, så smid et like. I må meget gerne subscribe og klik på klokken, så I ikke misser en dejlig video fra ham her side af. Og ja, bye bye.